Klaas, han ringede til mig og sagde, at han havde en idé. Jeg tror, ingen af os havde mødt nogen, der spillede på den måde før. Altså, jeg havde ikke hørt nogen, der spillede ligesom Klaas, før, aldrig nogensinde. Altså, vi har kendt hinanden først som konkurrenter, indædte konkurrenter i virkeligheden. Vi spillede i dansorkestret, og han spillede med Thomas Helmi, og vi var i København, og de var for Aarhus. Så vi havde sådan nogle battles, og jeg synes, de var nogle totalt klaphatter for Aarhus. Uge efter uge at stemme dem ud. Det kan ikke lade sig gøre. De er med gang på gang. Det er vi, Antonelli Orchestra! Dagen før vi skulle lave den første tv-show, havde vi aldrig spillet sammen før. Det vi har ikke spillet sammen. Vi starter lige om en time, så var de helt målløst. De tænkte, nu han bare løjet og pralet og sagt, at han havde et orkester. Og så satte vi os ned og spillede, og så lød det fucking hammer godt. Fra første gang, vi havde spillet sammen. Og det er det, der har båret os igennem i 10 år. Now I'm 4-5 seconds from wilding. And we got 3 more days till Friday. Antonelli er en af nogle af mine bedste venner, som jeg får lov til at spille musik med. Jeg har nogle venner i det her orkester, som jeg kan opleve den der barnlige glæde ved musikken med. Og så har jeg altid bare råbt højt, og så nu i dag får jeg bare penge for at råbe højt, fordi jeg er kapelmester, men jeg opfatter mig ikke specielt som sådan kapelmester. Jeg er jo ikke en type, der kommer og lægger noder op, og så skal de spille præcis det. Jeg vil hellere have, at folk selv finder på det, de skal spille, fordi så er man stærkere. For jeg har bare sørget for at omgive mig med de bedste musikere i Danmark. Og de ved sgu godt, hvad de skal spille. At de er bedre til at finde på det, hvad jeg skal spille på. Jeg ved godt, hvad jeg skal spille på mine trommer. Jakob ved, hvad han skal spille på en percussion. Vi sådan interagerer rigtig meget, men de guitarister, keyboarder, de ved sgu godt, hvad de skal.